Der er premiere på Angouti og Juliet. Det er Shakespeares klassiker Romeo og Julie, som blev opført af Tina H. på Ask. Omkring 150 publikummer, der bestod af forældre, familiemedlemmer og venner, var mødt op for at overvære den moderniserede udgave af Romeo og Julie. Blandt publikum sad også initiativtager til teaterprojektet, nemlig den amerikanske underviser Charles Kinney. Tina H. klarede opgaven med stor bravur, og med stor overbevisning af deres optræden havde de publikum med under hele stykket. Oh my God, Ginana. Do you, Teacher Hansen, take Julie Christ to be a lawful wedded wife, to love and to cherish, and to respect for all your life? I do. By the